Jysk Vælløbsbane, søndag aften den 8. september. Her kommer dagens prøveløb. Der var 5 deltagere i dagens prøveløb. Det var Dream Hastrup og Kai Jensen, der altså her tog spidsen fuldt af nummer 2 derudaf. Så kommer den frem med 3. position, nummer 4 Eddie, der kom fra Biver Jørgensens kvarter. 4. pladsen til 3 Faustino. Og så blev der mange længder. Så galopperede foran nummer 2 derudaf. Galop også for Hr. Lønborgs 3 Faustino. Blev mange længder ned til Harald Dyrberg og 5 Equal to None. Det går de op. Der blev faktisk ikke kørt det helt store i det løb her. Eller det prøveløb her. Jeg havde 28-3 de første 500 meter på Dream Hastrup. Men så var han godt klar over, at Kai Jensen skulle godkendes, så skulle tempoet sættes op, og det blev det. Dream Hastrup klar til at tage hul på den sidste omgang. Dream Hastrup her for Kai Jensen, nærmest 4 Eddie. Eddie der efter den tidligere danske mester Fakir From Above US, som far der. Det er ud af, at jeg er kommet op i ganske godt trav igen. Tredjepladsen Kenneth Andersen, vi har mange længder ned til 5 Equal to None og 3 Faustino. Kilometeren blev skærpet til 23,9, havde jeg på Kai Jensens 1 Dream Hastrup. Biver Jørgensen satte sig ud i anden spor med den 20 meters tillæg belastet 4 Eddie. Og så blev tempoet altså sat op ned mod de sidste 500 meter. Jeg kan fortælle, at jeg havde 19 fart de sidste 500 meter. Den går først til målstregen. Nummer 1 Dream Hastrup blev godkendt i 21,3. Mens Eddie også blev godkendt for Biver Jørgensen program nummer 4. Eddie den går 20,8 og en fin godkendingstor der for Biver Jørgensen. Så ser vi, at det er ud af. Den bliver altså ej godkendt. Kom hjem på 24,2 og ej godkendt for Kenneth Andersen. Faustinus, der er blot af en torshest, den blev godkendt i 24,1, og Harald Dyrberg får også godkendt Equal to None i 26,0. Så altså 4 heste godkendt, den eneste, der ikke blev det, det var 2 derudaf, og Kenneth Andersen, der desværre løb lige 2 tiendedel for langsomt.